Hej og velkommen her til Kirsebærlunden. Det er jo officielt blevet forår nu, og i den forbindelse så vil jeg lave en ny video. Og det jeg rigtig gerne vil dykke ned i dag, det er jo det her omkring, hvordan man kan fornemme, hvad folk har brug for, hvordan man kan se folk, hvad det er, de kæmper med. Er der et dybdeliggende problem, som de gerne vil have behandlet? Og hvordan lærer man at få det her klarsyn? Og det spørgsmål har jeg jo fået tit, og jeg kan kun sige, at alle kan finde ud af det. Det ligger dybt i os, det er noget, vi er medfødt, det er blevet undertrykt igennem mange årtusinder og århundreder, men alle har den evne, hvis man forstår at kunne stille ind på det. Og hvordan når man så dertil? Og det er faktisk meget enkelt. For det første så er vi natur. Vi er lavet af natur, vi er en del af naturen, vi har separeret os så meget fra naturen. Jo mere vi connecter med naturen, jo lettere har vi ved at stille ind og give slip. Og det her med at vandre i naturen, silent walks, vil jeg jo anbefale alene. Jeg har selv gjort det. Jeg startede meget af min store spirituelle rejse ved at tage til Sydfrankrig og gå i nogle områder dernede. Og det jeg fandt ud af ved at stille ind på naturen i starten, når man hele tiden er i sit hoved, og man tænker på grund af arbejde og alt det, som verden forventer af en, så handler det simpelthen om at gå igennem naturen, nå frem til noget. Og hvad er det, vi når frem til? Jo, når vi først er begyndt eller har gået så meget, at tankerne slapper helt af. På et eller andet tidspunkt, så har du gået så meget, at du ikke kan tænke mere. Og det er faktisk en ret fantastisk følelse, når man når dertil. Fordi så begynder du ligesom bare at være i nuet, og være i naturen, som vi er den del af. Så det kan jeg kun anbefale. En anden ting, det er selvfølgelig at lære at stole på sin intuition. Så hvis man taler med folk i samtaler, hvor de fortæller om, hvad det er, de har problemer. Så nogle gange, det allerførste billede, den allerførste tanke, det allerførste sætning, der skaber sig inde i dig, det er typisk det, der er det rigtigste, eller er det rigtige i den forbindelse. Det er en intuition, og den har vi simpelthen overset i dagens samfund, men der er mulighed for at stille ind på den ved at meditere og komme lidt ind i sig selv, og så lære at give slip. Og det er så det igen med, ligesom når vi har gået i naturen, når vi mediterer, så lærer vi at give slip. Og så er der plads til det allerførste, der kommer ind, som er vores intuition. Og jeg tænkte i dag, at vi lige skulle guide lidt i en lille meditation her. Så det handler selvfølgelig om at få åbnet op for, op til ånden, op til universet, den vej fra intuitionen, som sidder meget her. Og så forstå og skulle bruge vores hjerte i den her forbindelse. Der er forskellige chakrer selvfølgelig, men nu må vi se, hvad for nogen der bliver aktiveret, når vi går i gang med meditationen. Men jeg håber lige, I har et par minutter eller 3, og så vil jeg prøve at lære jer at få renset jeres tanker, så I er klar til at bruge jeres intuition lidt mere. Så hvis I lige starter med at lukke øjnene, selvom der er tanker og mylder og bevægelse inde i jer, så bare lige acceptere det. Og samtidig så prøv lige at stille ind mellem øjenbrynene, det vi kalder det tredje øje. Det her vores intuition har mulighed for at komme til stede og udvikle sig. På indåndingen, der prøver I at fornemme, at I trækker vejret ind igennem det tredje øje. Træk vejret ind igennem næsen, det er jo næsten i samme område, og måske kan I godt mærke, at det begynder at vibrere lidt heroppe omkring bihulerne, og her, det er herinde, vi skal ind. Giv slip på vejret og træk vejret ud igennem hjertechakra, altså her omkring brystbenet. Ind vejret, træk vejret ud i brystbenet. Sid lige med den her øvelse et øjeblik. Læg mærke til, at tankerne stille og roligt forsvinder. At man simpelthen laver en form for bevidsthed i sin krop. Trækker vejret ind her, nogle gange når det er op på bagsiden af hovedet,
Og så vejrtrækning ned til brystbenet, lad vejrtrækningen komme ud der. Hvis I kan få vejrtrækningen helt ned i under navlen, ned til sædeknuderne, så prøv lige at trække vejret igennem det tredje øje og hele vejen derned. Pust ud. Jo dybere I trækker vejret, og jo dybere I giver slip, jo mere kan I fornemme jeres krop. Måske begynder det at sidre ud igennem benene. Mærk energien, hvor end I mærker den i jeres krop. Mærk roen og stilheden. Gå lige på opdagelse i det. Træk vejret dybt. Ånd ud, hvor I synes I ånder ud igennem. Ånder I ud ned igennem benene. Ånder I ud igennem hjertet. Sørg for, at I føler jer lettere og renset. Nu er I egentlig ved at vende tilbage til den tilstand, I var skabt til at være. Man slipper tanker om materielle ting. Slipper tanker om status. Har fuld tillid til det, vi er i lige nu. Og det er her igennem intuitionen, den vokser. I kan løfte hænderne og sætte dem op foran jeres hjertechakra. Fold hænderne sammen og læg det foran hjertechakra. Her behøver I ikke at tage stilling til noget. Her er I bare både ånd, materie, fysisk, ren, afslappende, bevidste. Og har alligevel en dyb kontakt til det underbevidste. Træk vejret som I vil. I behøver ikke at gøre en bevidst vejrtrækning mere, hvor I trækker vejret dybt. I kan bare overgive jer til jeres naturlige vejrtrækning. Mærk fødderne. Kommer lige lidt lyd hertil. Og kunne mærke fødderne. Grounding. Lyd lige, så er det lettere at komme ned i benene. Slip tankerne, komme ned i fødderne. I vil komme til at være med i brummelyden. Lidt mere let til den øverste del af kroppen, op omkring hovedet og skuldrene. Mærk det sidre i jeres krop. Mærk der er noget energi. Mærk det strømmer igennem jer. Måske kan I også mærke, at det omkring jeres krop, i det ydre lag omkring jeres krop, begynder at vibrere. Stille ind og mærk det.
forskellige lag, vi har omkring os, de begynder at vokse. Vi begynder at få kontakt til det der omkring os. Og så en eteriske lag. Langsomt kan I begynde at vende tilbage, give slip på hænderne foran hjertet, lad dem falde ned i skødet. Lige ret jer lidt op, og træk vejret lidt mere bevidst. Åbn øjnene stille og roligt. Velkommen tilbage. Jeg håber, I føler jer lidt mere afslappet. Føler ikke, at I skal tage stilling til ting resten af den her dag her. Håber, I kan mærke, at I har fået aktiveret nogle af jeres centre, og derigennem kan bruge det her, hvis I gerne vil lære at bruge jeres intuition. Og håber, at I får glæde af det. Så nu må I have et dejligt første del af foråret. Jeg vender snart tilbage, og jeg lægger lige lidt billeder ud omkring de her krystaller, som altid er med mig, og lidt billeder af kirsebærtræerne. Og så må I bare have et dejligt forår. Spring ud, ligesom træet, lad jer blomstre og vis jer selv. Kan I have det dejligt. Hej.